jo så fået et opkald ind på gården om en mandsperson ude i lufthavnen, der er gået mok, fordi han havde nægtet adgang til flyet til Tyrkiet på studietur. Ja, det er en af de der sorte krakamutter der, så jeg skulle da ikke gøre det nu. Ja, der er ikke noget skud i det. Der er skud i stedet. Der er ikke noget skud i stedet. Overhal! No, Bo, I didn't real goddamn it, too motherfucking late, man! Motherfucking late, man! Kan du forklare, hvad det er, der er foregået her? De der de kom herover, mand. Jeg skal kraftedeme på studietur, mand. Jeg skal kraftedeme afsted nu, mand. Slip mig de hoved, mand. Slip mig, siger jeg. Føler du, at du er blevet behandlet ordentligt? Ud af dig, for du kan se, fuck der gang i. Fucking væk, mand. Gå fucking væk, siger jeg dig, mand. Vi sidder og snakker med IT-vejlederen her på Hasses Gymnasium om den stigende kriminalitet angående internettet. Og pludselig så får vi så en uventet update på, der er sket noget, som vi vil ud og undersøge. Vi sidder her på Hasses Gymnasium med den efterhånden meget velkendte IT-tekniker, Truls Morten. Hej med dig. Hej. Vi kunne godt tænke os at høre lidt om kriminaliteten hensyn til elevnettet her på stedet. Ja, vi har et stigende problem med, at eleverne de fildeler, og så må de heller ikke bruge nettet til terminsprøven. Det er to store problemer for os. Det kan vi godt se, men nu siger du også, at problemer finder sted. Hvad gør jeg så ved det, når det nu er? Altså, vi blacklister folk sådan, at de ikke kan komme på nettet igen, og når det går rigtig hårdt for sig, så bliver nødt til at slukke internettet i en periode. Det lyder som meget gode løsninger, men på længere sigt, hvad skal der så ske her for at komme problemet til livs? Vi kan blackliste folk af længere varighed, men ellers så er det, vi kalder en god gammeldags genstartning af systemet. Det er altså også at hjælpe. Og så må det være med til, i forhold til terminsprøven, der håber vi, at vi lærer en hel masse omkring det, og eleverne også lærer en hel masse af det. Ja. Og nu kan jeg se, at der er en rød lampe, der blinker her. Det kunne godt være... Det betyder simpelthen, at der er en, der er fildeler og er ved at lægge skolens net ned. Og det er elevens navn, det her? Ja, det er så. Super, tak. Vi har hørt, at IT-teknikeren er på Ebon Mill. Ja, det går ikke, det der. Det går ikke. Vi skal have dig op. Jamen, det der sker, det er, at vi er på vej ud til Hasses Gymnasium, hvor vi får en anmeldelse om en 1.G-elev, der er stukket af hjemmefra. Han løbet væk. Skal ud og efterforske det her. På vej derud kommer der så et opkald over radioen inden for gården om, at der er sket et gennembrud i en anden sag ude for Hasses Gymnasium også, med noget graffiti ude på et toilet. Jamen, der sker der, at vi kører på kørende, og vi skal ud og spise. Han har god mad, vi skal have en burger. Men vi bliver afbrudt pludselig. Jeg ved ikke, hvad der sker. Min kollega han får et kald, og så må vi så vende om, aflyse maden. Fuck, man. Vi bliver nødt til at tage den her sag. Det er bare drøjer hernede. Så vi kører.
Hallo?